Ja? Jeg ved det hvad, Dag. Jeg kommer fra Jehovas vidner. Har du nogensinde tænkt over, hvor vi alle sammen kommer fra? Nej, skrid. Ja, sådan er det. Særligt er de fattige i ånden. Jeg prøver bare den næste dør så. Goddag, unge mand. Hvad kan jeg gøre for dig? Ja, Guds fred og god aften. Har du nogensinde tænkt på, at... Nej, pisse af! Ak ja, så kan jeg vel lige så godt holde frokost. Jeg tror, jeg bestiller mig en pizza. Domino's Pizza, goddag. Ja, goddag. Jeg vil gerne bestille en pepperoni. Nej, pisse af med dig, svin. Det var godt nok en dum dag. Hvad det var? Jeg tror, jeg stopper. Jeg tager ski en taxa hjem, gør jeg. Taxi! Hej. Ved I hvad? Det var godt distanset, unge mand. Kan de køre mig til? Nej, skrid med dig. Det er ikke min dag i dag. Nå, men så må jeg jo gå hjem. Det tager jeg heller ikke skade af, jo. Ved du hvad? Det skal ikke at tænke sig. Jeg er her faktisk allerede. Jeg må hellere ringe på, så min kone kan lukke mig ind. Hej, skatter. Så er jeg hjem. Nej, skrid med dig! Ak ja, så står jeg her ensom og forladt, men ved det hvad? Jeg har jo stadigvæk min kærlighed til Gud. Jeg tror, jeg beder mig en bøn, gør jeg. Kære Gud, jeg takker dig for alle... Nej, forgav med dig.